prøv lige at høre, du er nødt til at tage en lille smule ansvar. Ja, jeg har da også alt muligt at se til. Prøv at høre, vi var nede på hospitalet. Nej. Ja, okay. Ja, ved du hvad, du er simpelthen... Det kan ikke, altså, ved du hvad, du kan jo ikke blive ved med at være det på den måde der. Hvad skal jeg så gøre? Jeg er da fuldkommen ligeglad. Jamen, jeg har da også et liv. Prøv at høre, det drejer sig ikke kun om dig alting. Det er mig, der står her, ikke også? Er det mig, der står her? Er vi enige om det? Er det mig, der står? Det er også din mor. Det er det. Okay. Mor? Mor? Hej, Anne. Hvad foregår der? Hvad mener du? Altså, jeg er ikke sikker på, at jeg er helt med. Nej, det er du ikke. Hvad foregår der inde hos min mor? Hvorfor er der ikke gjort rent eller noget som helst derinde? Ej, det skulle der altså meget gerne være. Nej, men det er der ikke. Hvordan delen vil du selv have det, hvis du kom og opdagede, at dem, der skulle tage dig, er din mor? De har ikke gjort en skid. Og hvordan vil du have det med, hvis nogen, der ikke aner noget som helst, om dit arbejde bare kom og blandede sig? Hvad er Flemmings nummer? Nej, undskyld. Det var selvfølgelig ikke meningen, at det skulle komme. Det tror jeg simpelthen ikke, at jeg må give dig. Nej, det kan godt være, at du ikke må det. Kan du bare se her? Halløjsa. Nej, der har vi jo Mette. Ah, Mette, hun er ansat på min mors plejehjem. Men hun gider ikke lige at gøre sit arbejde ordentligt. For eksempel at gå ind og gøre rent og lave det sådan lidt leveværdigt derinde, ikke? Sådan så hun har det godt. Nej, det gider man ikke. Så står hun bare her og laver en hel masse andet. Hej, hej, kan vi sige hej til Mette? Altså, vil du ikke godt holde op med at filme mig? Nej, det gider jeg faktisk ikke. For ved du hvad, jeg gider simpelthen ikke det her. Jeg synes ikke, at det er særlig fedt, at du står og filmer mig lige nu. Og ved du hvad, jeg synes overhovedet ikke, at det er særlig fedt, den måde, I behandler min mor på. Nu klager jeg over dig. Altså, men jeg har jo ikke gjort noget. Nej, nej, du har nemlig ikke gjort noget som helst. Altså, min mor kom faktisk på plejehjem her sidste år. Og selvom jeg arbejder i faget, så synes jeg faktisk, at det var helt vildt svært. Altså personligt, så har jeg faktisk ikke lyst til at besøge hende. Det er som om, at det bare er nemmere at have med andres familie at gøre, end med ens egen. Har du ikke også en bror? Jo, jeg har en bror. Ja? Ja. Stig. Stig? Ja. Men kan du ikke få ham til at komme en gang med? Nej, det kan jeg ikke. Nej. Han bor i Washington. Han kører fuldkommen sit eget race. Okay. Ja. Min mand, han har fået konstateret kræft. Altså, det er jeg virkelig ked af at høre. Og ved du hvad, jeg kan virkelig godt sætte mig ind i, at det kan være svært. Det forstår jeg virkelig godt. Og altså, vi gør jo også bare det bedste, vi kan her. Og selvom jeg godt kan forstå, at det hele det kan blive meget, så må du også godt bare huske på, altså, at vi også er helt almindelige mennesker. Hvor gammel er du egentlig? Hva? Hvor gammel er du egentlig? Tror du, at du kan stå der og egentlig vide noget om, hvordan jeg egentlig har det? Det tror jeg bare overhovedet ikke, at du kan.